Halløjse YouTube, og velkommen til Ask Me 2. Jeg glemte at stille spørgsmål i Ask Me 1, så vil jeg stille her. Og jeg har Niklas med her, som har stillet en spørgsmål, som lige skal gå med. Og så det første, det er igen fra Master Gaming, og det er, hvilken mobil har du? Jeg har sådan en skodmobil, LG GT540. Den kan ikke anbefales. Den er ren røv. Og et kamera, det er også ren røv. Men spørgsmål 2, det var fra Niklas, og det er, hvad jeg lavede i din fritid. Jeg spiller rimelig meget computer og sammen med vennerne, og så går også til svømning om onsdagen. Jeg siger ikke hvor, men ja. Og så det tredje spørgsmål, det er, hvad kan du mindst lide at lave i din fritid? Jeg har gået til skak en gang, og det kan jeg ikke lide. Det er ren lort. Og hvad kan jeg mere heller ikke lide? Jeg kan ikke lide, at jeg sidder faktisk ikke mere, hvad jeg kan lide. Men det var sådan set det. Det var Ask Me 2. Ses.